No. This is the show. Oi. Not, we might hold this.
302 kilo. It's a fucking big cow. Shit. So you can get your picture. Yeah. Gracias.
Vil du have en? Lys stolpe. Lys stolpe. Lys stolpe.
let me see. Inden du stopper op, så kan du blive for mener. Ja, I think so. Thank you.
Jeg mener, du har holdt lige på, at det var 99 meter de andre gange, men nu står der altså fuldpullen på tavlen til Allan Nissen og Rudolf. Giv ham lige en stor hånd, når han ruller tilbage. Han er sidste mand i den her standardklasse 1. Så rykker vi ud af standardklasse og ind i den sidste klasse, vi har. Farmeklasse 1. Start nu. Flipping. Slæden her. Og der står jo Forever Young på, det er en traktor Flemming han har købt til den her sæson. Og sat nogle store pullerdæk på den, og så lige serviceret den lidt. Den er ellers kørt under navnet Happy Hans i mange år snart, men der skulle ske noget nyt. Så nu er det Flemmings tur. Så må vi jo se ham. Det ser ud til, at vi trækker Flemming lidt tilbage, og så prøver vi lige en gang til. Og vi giver lige Flemming en chance til, at han lægger.